Der Hotel ist um studiert. Der Hotel wurde in die Folge gegangen. Ich habe die Mikrofone hier. Und so für Skelle heute. Ja, mein. Also, die hier Studie, die einer ist wirklich gut zu sehen, weil der ist ein Orchester. Ja. Som ligesom skal spille live ind, ikke? Altså hvor alle sammen stiller op med deres instrumenter, og så tæller de til fire, og så spiller de. Det er faktisk det, der ligesom er det fornemmeste formål her. Selvfølgelig kan man også lave lavkageproduktion, ja. Men lavkageproduktion kan du også lave hjemme i soveværelset. Eller hjemme på toilettet. Ja. Men du kan fandme ikke lave et helt orkester hjemme på toilettet. Nej, det skal godt nok være stort. Så når det går løs, så derude ved glasdøren, der er sådan lidt mere livlig akustik. Der sidder trommeslageren og kan kigge igennem her. Og herinde, der står bassisten her omkring og spiller, mens han kan have lidt øjenkontakt derude. Og der kan måske sidde en med noget keyboard her, eller guitaristen står der og... Og så er der en boks herinde, der kan man så sætte en sanger eller sangerinde ind, ja, så ikke det hele det kører sammen i en pære. Og så er det bare gå for det gode take, du ved. Og så er der en enkelt smutter i bassen, så reparerer vi bare lige det spor der. To takter, værsgo. Ja, ja. Men, så det er sådan, det foregår. Kan du vise lidt rundt? Ja, ja. Det er så... Ja, altså her kan, kan vi se, det der foregår mest, det er jo, at der skal laves en vokal overdub, ikke? Jo. Og der har du en gammel kæmper, en tysker, en Neumann, en U87. 87, den er legende. Det er en legende. Ved du, hvad jeg har? Jeg har fået en næsten ny U87. Ved du, hvad den koster af ny? 18.000. Det er fandme dyr. Ja. Men de laver den stadigvæk. Ja, det, ja. Ja. Og hvad den der gamle mikrofon lige der? Det er jo så det, vi kalder en RV3. CMV3 hedder den. Og det er faktisk verdens allerførste kondensatormikrofon-design. Det er selvfølgelig Neumann, der har været på spil der. Ja, ja. Og det er... Ja. Bruger du den? Det er ikke så tit. Nej. Det er ikke så tit. Men det er jo klart, når du får muligheden for at erhverve sådan en, så er det bare at slå til. det kender jeg godt. Og hvad er det for noget her? Det står Hammond. Det er den, en gammel Hammond-orgel. Det er et Hammond-orgel, som du selv siger. Det er det ved det, at alle Hammond-orgler er stort set ens, når vi kigger indvendigt i det mekaniske, det som giver lyd, det er næsten det samme. Men udførelsen, kabinettet, måden det ser ud på, det er forskelligt. Og den model her, det er faktisk den allerstørste kirkeversion, de nogensinde har lavet. Hvilken model er det? RT3. Og den er lavet, det, du kan se, den er lavet til kirkerne i USA. Det er ren gospel, det der, ikke? Den har formatet, den har det store basspil, ikke? Du kan se, der er to oktaver i bassen. Og det er jo en hel skulptur i sig selv, ikke? Og det er den der Leslie. Og så har du Leslie'en der, ja. Og der har jeg faktisk hørt noget sjovt omkring Leslie'en. Fordi jeg har lidt kontakt med forskellige reparatører, elektronikfolk, som er meget dygtige. Og også musikere. Og en for mange år siden spillede med en hammerspiller, og så kigger han lidt på hans Leslie og hans forstørrelse. Ej, det kan jeg gøre meget bedre end det der. Og det gjorde han så, og det lød helt forkert. Fordi det viser sig, at den er så ringe, den forstærker, der sidder der. Ikke kan gøre det værre. At den forvrænger. Nej, det er den der, det er ligesom en forvrængerpedal. Ja, ja, ja. Det skal lyde sådan. Det er det, der er rigtigt. Så der er 10-12% forvrængning i, og normalvis så siger man, at forvrængning, det skal være sådan 0,25%. Så det er acceptabelt. Ja, det er godt nok mig. Det er meget. Og hvad laver du med de to store højtaler her? Ja, men det er jo, det er en længere historie. De har egentlig oprindeligt, så sad de inde i kontrolrummet i væggen. Aha. Men ved du hvad? Højtaler i en væg, jeg tror, jeg husker det er en dårlig idé. Ja, det har du nok. Jeg tror, jeg nok husker. Højtaler i en væg, det er en dårlig idé. Skal man ikke gøre. Højtaler, de skal stå frit. Der skal være luft omkring. Så på et tidspunkt, så blev jeg træt af at... Så endte de herude som monitor. Så når folk spiller ind her, så kan de spille live uden hovedtelefoner. Mm-hmm. De får som sidefill,
Og bagved dig, der har vi jordskælvs bashorn. To stykker. Ja. Der har vi projektoren, der har vi sæderne, og derude er lærredet. Og det hele er sat op i surround. Okay. Så det er faktisk en biograf. Jeg kan se her, og jeg husker den der store bånd der. Ja, ja. Der har du datidens medier.